Nej, det er der sgu ikke. Jo, det er der. For satan. Kom så. Nej, for helvede. Kom så, Andreas. Ja, men for helvede. Nej, men der er simpelthen... Der er nogen, der får mig her! Nej! Den kan... Nej! Nej! Se en rotte! Nej! Lene her! Hold nu op, Andreas. Det er ikke mig. Ja. Godt. Kom nu! Kom nu lidt. Nej, hvad er det? Det er igen noget, det der. Andreas. Det der, mand. Det er sgu da... For satan. Andreas, det er... Andreas! Fanden med det ægte. Kom så, Andreas. Ej, for helvede. Ja, der er en her. Nej, det går for langt.